Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise flotte ringesæt, fordi jeg har købt en hel masse ringe. Og der er rigtig mange både i sølv og i guld, så dem vil jeg faktisk bare vise jer nogle flotte sæt, der passer sammen. Jeg vil lige sige, hvor jeg købte dem og hvad de kostede og alle sådan nogle ting. Jeg købte dem i H&M i sådan 2 sæt. Det ene sæt, det var sådan kun sølv, og det andet sæt, det var sådan guld, og så var der 3 sølvringe i, eller sådan noget. Og det kostede 40 kroner. De kostede 40 kroner stykket, altså per pakke, så til sammen 80 kroner, hvis I ikke lige kunne regne det ud. Der er helt vildt mange ringe, så jeg synes, det er sådan billigt i forhold til, der er så mange. Sådan, måske sådan dyre ringe, de vil nok koste sådan 200 kroner stykket, men så er det sådan gode. Så jeg synes, H&M er et godt sted at købe ringe, hvis man ligesom bare sådan skal have noget flot, men alligevel ikke for dyrt. Så ja, det kunne jeg helt klart anbefale jer at købe. Det første sæt, jeg vil vise jer, det er nogle sæt, jeg har gået i de her 2 dage, som jeg synes passer helt vildt flot sammen. Den første ring, jeg skal bruge til det sæt, er denne her sådan guldring med blade rundt. Sådan. Den synes jeg er rigtig sød. Den putter jeg nederst på mine ringefinger. Og udenpå der tager jeg en rund sølvring, som jeg putter ovenpå. Den er bare helt enkel og flot og sølv. Ja. Der er ikke mere at sige om den. Så tager jeg ovenpå den, der tager jeg skal lige se, om jeg kan huske, hvad det er. Jo, der tager jeg den her også helt enkle guldring ovenpå, som bare sådan lidt mere flad i det, hvor den anden den er rund. Og så har man allerede sådan ringsæt. Og det synes jeg er helt vildt sødt sammen. Så tager jeg så noget til mine lange fingre. Og der synes jeg ikke, det er sådan flot, hvis man ligesom sådan tager ring der, der og der. Så der har jeg valgt kun at tage sådan en, hvad skal man sige, det hedder, sådan en enkelt sådan sølvring med en sådan diamantagtig på midten. Det her, det er ikke rigtig sølv, guld, diamant. Ja, det kunne jeg nok regne ud med prisen, men det er i hvert fald flot alligevel. Den tager jeg så kun på heroppe for oven. Så det er så den ene hånd. Nu går vi så over til den anden hånd, og der skal jeg bruge 6 ringe, tror jeg det er. Ja. Og der vil jeg så vise jer, hvad det er for nogle ringe, jeg skal bruge. Jeg skal bruge denne her ring, som er sådan guld, med noget sådan ridset mønster ind i. Og så skal jeg bruge en til, der er sådan lidt ligesom den. Den er bare sådan tyndere, og så er der også noget ridset mønster ind i. Eller på. Så skal jeg også bruge en sølvring, som ser sådan her ud, og der har et hjerte, sådan en flot detalje, synes jeg, som gør det flot imellem. Og så skal jeg også bruge, 3 af de her, ja, så skal jeg bruge 3 af de, hvis jeg kun en, de her sådan tynde enkle, hvor der ikke er noget på. Så ja, det er så de 5 ringe, jeg skal bruge. Rækkefølgen, jeg putter dem på, er egentlig bare, at jeg starter med at tage den her, som jeg viser først, den her sådan guldting med det der ridset på. Den tager jeg så på ringfingeren, og så tager jeg den her enkle tynde en på ovenover. Og så tager jeg den hjerteformede på ovenover igen. Og så tager jeg en til sølvring på ovenover den. Og så tager jeg så den her gulding, der har ridset det der mønster på. Og så den her på igen. Og grunden til at jeg putter det her på, fordi jeg synes, at det, er sådan, det giver bare sådan et flot resultat. Og ja, det ser sådan her ud.
det synes jeg bare er mega flot. Og så til mine pegefinger, der bruger jeg den her, som er ligesom den, der var på heroppe. Den er bare større. Ja, den har jeg vist sagt alt om. Den sætter jeg på. Så det er faktisk det, der er til mine fingre. Så kunne man jo godt tage måske den her på pegefingeren. Det synes jeg bare ser sådan lidt vildt ud. Eller denne her på igen. Og så den her over måske. Ikke også? Det kunne man godt. Så det er sådan set det færdige resultat. Og det synes jeg bare er super sødt, og man kan bruge det til alt, fordi det er de der farver, der bare passer til alt. Så ja, det ser sådan her. Det var faktisk alt for den her video. Den bliver nok sådan lidt kort, eller det ved jeg faktisk ikke helt, om den gør. Men det her, det var bare for sådan at give jer lidt inspiration til, hvordan det kunne se ud. Og så, altså, af de ringe, jeg har brugt nu, så er der stadigvæk 8 ringe tilbage. Så det vil sige, altså, jeg har mistet i hvert fald en. Jeg ved ikke, om der starter med at være 20, men jeg har i hvert fald mistet en, og den ved jeg ikke lige, hvor henne. Så det er jo ikke så godt. Men det tror jeg overlever, fordi der er jo mange af de samme. Så det går nok. Men jeg kan lige vise de ringe, der er tilbage. Det er denne her guld en, der sådan ligesom er snoet. Hvis I kan se det. Sådan ligesom snoet. Og så er der også den her sådan sølv gren ting agtig, som jeg også bare synes er mega sød. Og den kunne man også bare på sådan en enkelt. Det synes jeg i hvert fald er rigtig flot. Og man kan også have alle dem, jeg har haft på mine pegefinger, kan man også have på min tommeltot. Men det bliver sådan lidt overdrevet, men det kan godt være, det er bare mig. Så er der også den her guldring med en trekant på, som også bare giver sådan et flot detalje, som jeg i hvert fald rigtig godt kan lide. Og så er der egentlig bare dem her, som jeg også har vist jer, de der med diamanter på. Og så den sidste, der er tilbage, det er denne her, sådan lidt trekantet i det. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men den ligesom går i en spids. Og der er sådan nogle, også sådan skåret, sådan indtegnede streger i, som også bare giver en flot detalje. Nu kan jeg sige igen, det var alt for den her video. Husk like, abonner og kommenter. Og så ses vi i næste video, og de skal kommentere, hvad vi skal filme, om I kunne lide videoen, om vi skal lave nogle flere idéer til den nye sådan, serie på kanalen. Og fordi I skal like, at hvis I kunne lide videoen, og bare gøre det alligevel, og abonnere, fordi det er nogle gode videoer, og alligevel gør det, fordi vi kunne lide. Men så ses vi bare i vores næste video.